Nu kommer nummer 6B, fordi du skal jo til sidst kun lave den rytme kun med hænderne på kroppen, som body percussion. Yeah! Så nu er det, at vi gør det. Vi starter med en hånd, vi starter med højre hånd, og vi står her på solar plexus. Den siger sådan her. Cabolette takke bo, cabolette takke bo, cabolette takke bo, cabolette takke bo. Og for ligesom at vise, hvad der sker nu, så er det jo egentlig at sige ka le ta bo, ka le ta bo, ka le ta bo, ka le ta bo. Det skal du kunne, og du skal kunne det kun med hånden, og med at træde de fire slag på gulvet. Så 1, 2, 3, 4. Skal du nemlig også kunne.